Turn the clock around. Now I realize I was better off without you. Oh, oh damn, I had it all figured out. Till you blew my mind, now I can't help but want you. Just like a dream, you stole the scene. I can't believe it's so unreal. Oh baby, na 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 la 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 la. Oh damn, you're contagious, boy. Heaven, na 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 la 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 la. Oh damn, you took my heart and now I'm lost. Need your passion, just one shot. Too much heaven, na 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 la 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 la. I'm a junkie, I'm a junkie for love. I'm a junkie, I'm a junkie for love. I'm a junkie, I'm a junkie for love. Na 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 la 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 la. Maria og jeg. Jeg kan også få det bekendte tog. Hvem var der det? Det gør jeg. Hvad med Dan Telsen så også? Nej, for nu sidder vi jo her. I stod ikke på mig. Så jeg var bevidst om, at det her, vi havde ikke kørt den her vej her. Det var simpelthen den måde, vi kom hjem på i går. Altså. Men jo. Det var det i hvert fald. Og nu sidder vi i Trælarsen. Hvor sidder der hvor vi bor? Indestationen. Det er fint nok, det går i toget lige med det samme. I'm a junkie for love. I'm a junkie for love. Junkie for love, I'm a junkie for love, I'm a junkie, what more can I say? I'm the good and the bad and the ugly, the sad baby, please come and take it away. Every night, everywhere, everything, I don't care, need your loving to fix me today. I'm losing my mind and my money, my man. Hvordan I har det? Jeg fryser lidt lige nu. Men vi skal have sådan noget. Så har jeg noget sådan. Oh, please. Oh, damn. I'm a junkie, I'm a junkie for love. I'm a junkie, I'm a junkie for love. I'm a junkie, I'm a junkie for love. Na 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 la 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 la. Oh damn. Yeah.
klokken er? Den er 20:09. Så vi er sådan her, at i Tyskland, så tager man ikke forhold til mig. Så de lukker altså kl. 8, så nu skal vi ind til byen for at købe chokolade. Nigga bracket, legend of the fall, took the year like a bandit. Bought mama a crib and a brand new wagon. Now she hit the grocery shop looking lavish. Star Trek roof in the Wraith of Khan. Girls get loose when they hear the song. 100 on the dash, get me close to God. We don't pray for love, we just pray for cause. God aften. Som I kan se, hvor er vi henne? Lige for... Vi er her for EV nu. Ja. På Waldmüllergasse 12. Jeps. Mm. På et meget, meget, meget fint hotel. Ja. Det er luksus. Mm. Nå, men som I kan se, så har vi vores, vores første rum, og det består faktisk bare et toilet. Det eneste toilet, der er i lejligheden, men det er jo luksus. Især i forhold til prisen. Det er ikke præcis. Så et mega, mega fint værelse herinde. Ja. To senge. Ja. Ikke dårligt. Og så er det et kæmpe stort skab til alle sine... Yep. Herude der kan I så faktisk lige se, hvor vi er kommet ind fra. Det er, hvad hedder sådan noget, opgangen. Ja, og hvis man så nu lige skulle blive tørstig, så kan man lige ringe til room service. Køkken kommer herinde, som I kan se. Ja, det er super fint, og man kan lave popcorn derhen. Yep. Og jeg tror måske, de har bedre knive her end Salzburg. Det kan kunne være bedre. Det er også det, jeg tænker. En rød knæve, det har de ikke selv spurgt mig. Nej. Nå, herinde har vi simpelthen et badekar. What? Det er stort lidt, der er plads til at spække. Skal vi lige tænke det? Der er sådan en lille plads her. Der sidder man gør bare. Lad os så kommer vi til det store firemandsværelse herinde. Og som I kan se, så er der lige fuldt sådan nogle super lækre damer med her. Nej, det var ikke. Ja. Og så har vi lige her det sidste værelse, som er mega luksus også. Og der er sådan en fin maleri her. Og så kan vi også se herude på vejen. Men det er rigtig fint vejr i dag. Prøv lige at se derovre. Blå himmel. Det er super. Og vi skal kigge, og vi skal se på alt muligt. Og klokken er 9, og vi tænker, at vi skal tidligere. Ja. Og så i aften, så skal vi i byen, lige, og det bliver helt hyggeligt. Det er helt fantastisk, det her. Her er det med busser, der er party, og der er Chanel derovre. Og så har jeg ikke råd til noget af det. To come into Primark, mussten vi gå ind til Karlplatz, siger. No one but you got me feeling this way. There's so much we can't explain. Maybe we're helping each other escape. Nej, du gør det godt. Uden for, når jeg vågner, vil jeg ligge med dig.